Jeg havde det ikke særlig godt, inden at jeg kom til People House. Altså, jeg havde et stort forbrug af at ryge hash, ikke? Og på det tidspunkt, der var min kæreste lige gået fra mig. Det tog hårdt på mig. Og så havde jeg før det, ikke så lang tid før det, en rygoperation, som også gjorde, at jeg havde det ikke så godt. Og sådan, jeg synes ikke, der var noget, der kørte for mig, og når jeg stod op om morgenen, føltes det hele bare sådan der, så ligegyldigt. Altså, det eneste, jeg skulle hen til, det var min næste joint, eller en næste fest af en art, for jeg kan møde en ny, eller et eller andet shit, du ved. Så jeg havde det ikke godt. Det hele, det var bare spektakel i min hverdag. Jeg havde en lille forhåbning om, at tingene ville blive bedre, men altså, jeg så det ikke rigtig ske op i mit hoved. Jeg mistede sådan lidt alt for mig selv, synes jeg, fordi jeg kunne ikke se, ligesom, hvad jeg kunne gøre her i livet. Meget specifikt. Jeg kunne ikke se, hvorhen ligesom, at jeg gavnede samfundet, eller jeg skal sidde der og smile, jeg skal være der i 3 måneder, ellers så får jeg ikke mine penge. Så prøvede jeg at tage det lidt alvorligt, selvfølgelig. At jeg kom her med det samme, og så prøvede jeg at tage det alvorligt og være i People House, og så ligesom give det en skalle, og så håbe på, at det ligesom kunne hjælpe mig. Og det synes jeg så ret hurtigt, det gjorde. Jeg fik en masse værktøjer omkring det, jeg kunne snakke om mit hashmisbrug, og jeg kunne snakke om min forpulede ekskæreste. Der var mange ting, jeg kunne tale om, hvor du ved, det kunne jeg også tale med min mor om, men det var et andet forum, det vil sige, det var nogle andre respons, jeg fik, og altså, langsomt begyndte jeg at få det meget bedre, ligesom, så begyndte jeg at træne. Så det var jo, at der var nogle ting, jeg skulle. Jeg skulle jo stå op om morgenen og komme herhen, eller jeg skulle passe min træning, og så der var også det med massøren der, det hjalp lidt på min ryg, og der var mange ting, som faktisk var med til, at jeg fik det bedre. At alle de store ting, der fyldte meget, der gjorde, at jeg havde det dårligt, de kom på afstand. Fik talt med mine venner, ligesom fik de redskaber her, så jeg skulle tale med mine venner faktisk. Det er også ret vigtigt at nævne. At jeg blev lidt mere egoistisk i min sag, for det var vigtigt, at jeg skulle have det godt. Det var også vigtigt, at andre mennesker skulle have det godt, men primært var jeg den, der havde brug for at komme på benene igen. Så. Jeg havde aldrig forestillet mig, at jeg ville gå på HF. Aldrig nogensinde. Jeg kunne slet ikke, altså. Det er sjovt, du siger det virkelig er sådan der. Jeg var stor hater på det. Hvor jeg føler, at jeg har brug for en HF, også for at udvikle mig personligt. Og så også bare have nogle faste rammer igen, du ved, ligesom man møder kl. 8 om morgenen og fri kl. 4. Hjemme og lave lektier, sådan en stram rutine, men altså en rutine. Det ser jeg frem til.